Lincoln 18. Ja. We have a criminal resisting arrest. What? Her, jeg bliver nødt til lige at responde der. Jeg er lidt bange for, hvis det er en tank. Jeg kan se, der er en politibil dernede allerede på den. Der kører en tank rundt hernede. Ja. Hvad sker der? Ma'am? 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 Nej, hun drukner. Husk at stemme på Fox Games til Guldtuben som Årets Gamer. Nyd videoen. Good, alle sammen, velkommen til Fox Games. I dag, guys, der er vi på patrulje som Coast Guard, det vil sige altså kystvagt her i GTA 5. Og det er sådan lidt et nyt mod, jeg lige har tænkt, vi skulle prøve at tjekke ud her. Jeg er lige gået på en duty, jeg ved ikke, for der er et eller andet, der blinker der. Men hvis vi prøver at kigge her, så har vi nogle forskellige stations her, vi kan gå til. Vi har en dispatch menu, og så har vi altså også mulighed for at kunne få lidt forskellige ting herude. Jeg ved ikke, hvad det her... Okay, den er ret fed. Vi har den der, så har vi en ground car. Okay! Ah! Okay! Yes! Yes, den har vi også. Jeg tror lige, vi tager den her i stedet for. Den er fed, den her. Okay, ja. Den har en sirene, den her. Jeg skulle lige finde ud af, hvorfor den blinkede sådan der. Det er nok noget med min indstilling at gøre. Hvor det er, den har en sirene. Fedt. Men den skal vi ikke bruge lige nu. Så det er den, vi kører rundt i. Så vi er altså kystvagt i den her båd her. Hvordan er det, vi kommer ud? Det her er vi kører ud. Og lad os bare køre ud og se, hvad vi kommer ud for af opgaver på den her dag her. Fordi der er nok, vi kommer nok ud for nogle forskellige ting. Men hvad vi kommer ud for, det ved jeg ikke. Blandt andet nok nogen, der står deroppe og sådan nogle ting der. Så det ser vi lige på lidt løbende. Der ser vi faktisk lige, der kommer en helikopter ned landet der. Vi kører også med... Ja, hvorfor gider den her ikke åben? Nå, så må vi jo smadre den. Så vi kører i hvert fald lige en tur ned til... jeg tænker, vi kører en tur ned til stranden måske. Det kunne være en fin idé at gøre. Okay, vi nu kommer ned til stranden her, hvor jeg tænker, at vi tager noget patrulje eller noget. Jeg tror lige, vi kan snige os ind igennem her. Se om det er lidt presset. Sådan der. Nu er vi kommet ned til stranden her, hvor vi så tager vores position. Eventuelt herude på stranden her. Og se om alt er okay, og se om alt kommer til at fungere, som det forhåbentlig skal. Lad os prøve at køre her og holde. Jeg tænker, vi parkerer omkring her, og så ser vi bare, hvad det første call bringer os til. Vi får nu første call-out her. Der er en person, der skulle være set med en kniv, og vi har egentlig kun en taser lige nu, når vi er på arbejde her, selvom jeg også har andre våben. Men der er en person, der er set med en kniv lige nede i det område her, så det skal vi altså lige ned og undersøge, hvad det er for noget. Hvem er det, der går rundt med en kniv her nede på stranden? Det går selvfølgelig ikke. Vi kan altid lige call. Vi skal nok have politiets assistance eller noget, hvis det er. Okay, vi undersøger området her. Og lige går lidt rundt her og ser, om der er nogen, vi eventuelt kan se med en kniv. Jeg indtil videre har jeg ikke set nogen. Vi prøver lige at løbe her, gå lidt herind. Jeg tager lige min stav frem her. Ingen kniv her, vel? Der er ingen, der går med en kniv. Kan I se nogen, der går med en kniv? Jeg kan umiddelbart ikke se nogen, der går med en kniv. Men det kan godt være, at personen står og gemmer sig, eller fordi de har søgt en kystvagt. At han virker meget fuld. Jeg ved ikke, om det er ham her. Goddag her. Hvad har du gang i? Jeg ved ikke helt, om det er ham der. Han virker meget, meget skæv. Ham skal vel ikke til at rende rundt. Her, jeg vender lige tilbage til dig lige om lidt. Vi skal lige se, om vi kan finde ham der. Nogle af dem, der sidder herovre. Ham der, han har det godt nok heller ikke godt. Han ligner lidt hans bror. Er du okay her? Ja, vi vender også lige tilbage til dig lige om lidt. Vi markerer dem lige, så vi ved, at vi skal tilbage og snakke med dem her. Vi vil også lige se, om vi kan... Altså lige nu ser jeg ikke en med en kniv. Vi tjekker lige ud her noget af. Jeg ved ikke, om der er nogen her med en kniv. Indtil videre ingen. Det er en mand, vi kigger efter. Lad os lige prøve at kigge hernede. Hey, her. Vær sød og stop her. Station, jeg har brug for noget politibackup. Mand med kniv løber fra mig. Jeg bliver nødt til at call politiet ind på den her. Jeg tager min taser. Her, stop! Her, hold dig væk fra mig! Her, jeg vil ønske ikke at bruge den her på dig! Vi er nødt til at få politiet til at hjælpe os her. Jeg har bedt om politiets assistance. Jeg ønsker heller ikke at tage ham, fordi... Men jeg tror, jeg bliver nødt til det. Her, drop den kniv! Jeg får brug for politiet til at hjælpe mig her, til at tage med ham. Her, drop den kniv! Drop den kniv! Her, jeg ønsker ikke at gøre skade på dig. Jeg har ikke autoritet til at anholde ham. Det er lidt det, der er problemet. Vi er nødt til at bare stoppe ham. Ej! Ah, han løber rundt med en kniv. Jeg håber bare, at politiet de gider snart komme og hjælpe mig. Her, stop! Det er for dit eget bedste. Pas på, ellers man har en kniv. Her! Vi er nødt til at holde ham taste. Indtil politiet kommer. Nu kommer politiet og hjælper mig. Her, bliv liggende på jorden, sagde jeg. Jeg ønsker ikke at bruge min taser på dig igen, men jeg vil bruge den. Jeg vil bruge den her. Her, jeg ønsker ikke at... Her, stop!
Politiet, hjælp mig, hjælp mig. Jeg er ham her. Han er her. Okay, de hjælper mig nu. De tager sig af ham. De tager sig af ham. Vi samler kniven op for at hjælpe politiet her. Sådan, vi har taget kniven op. Okay, de har ham. Politiet har taget over situationen her. Altså igen, vi har ikke autoriteten som kystvagt til at til at anholde ham. Så vi får altså ham at anholde her nu som kystvagt. Og dermed også code 4 for situationen her. Hvad laver den der politibil? Den kører i hvert fald ikke særlig godt. Der er endnu en person set med en kniv. Lol. Ja, okay. Der er åbenbart, det er lidt problem hernede ved stranden. Der er mange, der går rundt med knive og sådan noget. Fordi vi har også noget kriminel omløb i banen hernede. Stabbing. Vi har stabbing. Flyt jer, flyt jer. Der er stabbing. Der er blevet stabbet dernede. Ja, undskyld. Men der er ligesom blevet stabbet hernede. Jeg ser ikke noget. Jeg hører det eller andet. Jeg tror, vi får patruljer hernede nu og hjælper mig. Jeg ved ikke, hvor det er henne. Jeg ved ikke engang, hvor personen er henne. Okay, vi respawner her. Vi tager taseren frem. Taseren. Skulle være herinde i det område her. Hallo, det er kystvagten. Er der nogen? Jeg ser ikke engang, hører eller ikke nogen. Det skulle være sket et stab. Hvad fanden er det henne? Er det herude, eller hvad? Jeg synes også, jeg hørte et eller andet. Jeg ser ikke engang personen. Jeg ved heller ikke, hvad ham der laver. Han ser godt nok også fuld ud. Hey, har du set nogen med en kniv, ma'am? Det har hun ikke, siger hun. Det er virkelig underligt. Vi tjekker altså lige herop. Lommelygten frem. Jeg er lidt scary for at gå herop. Okay, der er heller ikke nogen her. Der er heller ikke nogen herop, er der? Herop. Jeg ser sgu ikke nogen i området her. Der er helt tomt. Well, jeg gætter på, at vi må melde ind, at vi er code 4, for jeg kan ikke se nogen med en kniv. Okay, som I kan se nu, mørket er faldet på, og det er egentlig vores job at sørge for sikkerheden. Okay, jeg kan se ham der dyven der, han stadig. Han stadig ligger der. Så han kan altså ikke ligge der. Det kan godt være, at han har nok fået for meget drik. Han har det i hvert fald ikke særlig godt. Goddag, goddag her. Hvad sker der lige her? Jeg vil lige så at rejse op her en gang. Ja. What? Her, jeg bliver nødt til lige at respawn til der. Der er nogen, der kører rundt med en gat. Okay, jeg bliver nødt til at lige spawn der ned til. De har bedt om min assistance ned til. Hvordan jeg kan hjælpe der. Det ved jeg godt nok ikke. Det lyder virkelig voldsomt. De har brug for min hjælp. Jeg bliver nødt til lige at respawn til der. Jeg er nødt til at efterlade ham der. Det er godt nok voldsomt. Politiet har bedt om min assistance det her. Jeg ved ikke hvad det er, men det jeg fik at vide i radioen, det var, at det var en goddamn tank. Jeg tænkte, det lød lidt ondt. Jeg ved ikke om det er nok så forkert i dispatchen. Vi køber efter noget. Jeg er lidt bange for, hvis det er en tank. Jeg kan se, der er en politibil dernede allerede på den. Der kører en tank rundt hernede. Lol, lol, lol. Okay, confirmed, vi har en tank hernede. Vi har brug for SWAT teams. SWAT teams. Vi har brug for adskillige SWAT-enheder til det her. Det er jo sindssygt det her. Kan jeg køre igennem der? Det kan jeg godt lide. Vi kører tættere på for at assistere. Jeg har called adskillige SWAT-teams ind for at hjælpe med det her. Det er, vi har brug for SWAT-teams til den her enhed, den her situation her. Jeg kan ikke gøre så meget andet end at holde lidt afstand til det hele. Og fordi det er jo en tank. Altså det er en goddamn tank, der kører rundt. Vi har adskillige helikopter på den lige nu. Adskillige helikopter. Det er en opgave for SWAT der. Det er ikke noget, jeg kan gøre ved det der. Jeg ved ikke, hvordan vi får den stoppet. Og jeg er også bange for, at han bruger kanonen deri. Altså, det vil vel nok være det mest katastrofale. Men den kan også køre meget voldsommere. Og det kommer nok ud fra min rækkevidde af, hvad jeg kan gøre som kystvagt. Andet end jeg kan dække det. Sådan, vi smider lys her på, så kan politiet arbejde. Okay, jeg kan ikke gøre så meget andet. Wow, pas nu på. Jeg ved heller ikke, hvorfor de vil at skyde på den. Det er det ikke. Ender jo galt. Nu kører den ind i tanken. Oh my god, det er sindssygt. Vi har lovet lige at assistere her, men vores del er ikke at... Vi kan ikke rigtig gøre så meget andet end at holde afstand til at holde lys på. Så helikopteren kan se, men vi kan ikke rigtig gøre så meget. Det er også det, der er problemet. Åh nej, nu vender den om mod os. Please ikke vende om mod os. Det er godt nok voldsomt det her.
Okay, jeg tror lige den skød. Gjorde den ikke? Den skød lige et eller andet. Lol, den brugte lige kanonen. Det er sindssygt det her. Vi har brug... Jeg sørger for at call in. Jeg kolder ambulancer til os. I kan se der, den har den sprunget politibilerne i luften. Ja. Vi holder også stor afstand til den, fordi det er netop en tank. Hvordan dagen skal vi få den stoppet? Den skød, den sprang jo hele lortet i luften. Det er fuldstændig vanvittigt der. Vi har brug for mere... vi har brug for mere SWAT-enheder. Vi har næsten brug for hele byens SWAT-enheder til at stoppe der. Okay, der er tanken nu. Det tyder bedre nu. Det tyder bedre nu. Vi holder stadig afstand, fordi det kan ende voldsomt galt. Åh nej, nu styrer han kanonen. Der kommer endnu en... Åh nej, nej, please ikke skyd. Hvis han skyder nu, så ender det jo helt galt. Jeg ved ikke, om de får den stoppet nu. Okay, de får ham nu. Det er fuldstændig vanvittigt, det her jo. Prøv at se alle de enheder, der er her. Til at stoppe én tank. Det er jo fuldstændig insane, det her. Og den der bil der, den er jeg lidt bange for at springe i luften lige om lidt. Der er stadig en inde i tanken. Eller hvad? Er der stadig en inde i tanken? Vi gør lige det, at vi lige blokerer vejen af her. Okay, tanken er færdig. Ja. Okay, call out crashed. Ja, det er i orden. Det er helt i orden. Det er sgu næsten bedre, at den her tank kom væk. Han var også anholdt. Godt nok. Vi får lige ham her transporteret væk også. Og jeg ved heller ikke, hvordan det ser ud med ambulancen, vi kaldte ind eller noget. Vi har i hvert fald gjort vores assistance, vi kunne få afstand af. Vi har fulgt en meget spændende aktion, som man nok ikke så tit kommer ud fra som kystvagt. Men I guess that how it is. Okay, vi tager i hvert fald videre nu på patrulje. Sådan der. Og så tager vi tager væk derfra, de rydder op der, for ham der er anholdt og får tanken væk, så det er perfekt. Og vi kan tage videre på patrulje nede ved stranden. Forhåbentlig ikke så voldsomt call-out igen. Jeg ser, at der kører en bil rundt derinde. Jeg ved ikke helt, hvad den laver, det ser lidt mistænksomt ud. Jeg ved ikke, om vi lige skal tage et stop på den. Tag en snap med ham, tænker jeg lige, vi gør. Ja, det gør vi altså lige. Hey, herre, vær sød lige at stoppe ind til siden. Jeg kan ikke få ham ind, eller hvad? Herre, du skal ikke køre væk fra mig. Herre, det er kystvagten. Jeg har stadig autoritet nok til at stoppe en bil. Okay, nu stikker han af fra mig. Det er ikke godt. Herre, vær sød og stop ind til siden. Det tror jeg ikke, han er interesseret i, for at være ærlig. Herre, stop ind til siden. Herre, stop ind til siden. Det bliver lidt svært at få ham stoppet, fordi så meget autoritet har vi heller ikke. Herre, stop bilen. Stop bilen her. Stop bilen her. Ja. Hvad er det, du bilder dig ind, mand? Det er kystvagten. Styrer den bil, tak. Ja, hvad er det, du har gang i med at køre væk, mand? Hvad er det for en måde, du kører rundt derinde på? Ja, for min egen sikkerhed får du lige på håndjern på. Så vender lige rundt. Åh, pas på. Ja, vi står også ret dårligt her. Ja, I må lige se her, vi har ligesom... Ja, det kan vi godt lige om lidt. Altså, jeg skal nok lige have politiet ned på den her, tage sig af det. For min egen sikkerheds skyld, der bliver jeg nødt til at lige få ham i håndjern. Så jeg sætter ham lige der, og så bliver jeg lige og kneel down. Det er godt nok voldsomt. Vi tager også lige hans bil ind til siden, inden det er det ender galt. Mere galt, end det gør jeg allerede nu. Sådan der. Vi kan i hvert fald, det vi kan gøre, det er at få playtape på bilen. Jamen det er ikke noget, vi er sad på politiets radio, men vi kan ikke... Røveri, det kan vi gøre noget ved. Det er ikke vores opgave. Vi får i hvert fald lige noget... Vi får lige noget... info omkring den. Sådan der. Så hopper vi bare lige ind her, stille og roligt. Goddag her. Det er kystvagten. Du kører lidt voldsomt herinde på vores strand herinde, og det virker som om du kører beruset. Så det der kommer til at ske, det er, at vi... jeg skal have noget ID på dig. Tak for det. Får noget ID på ham. Får lige tjekket ham op ved en station der. En Arrow Dawg. Født 25.5.1993. Vi slår lige call-outs fra indtil videre. Ja, der er kørekortet ved, der er ikke noget aktivt på ham her. Du får lov til at køre videre igen lige om lidt. Men mindre der er noget på dig, så jeg vil gerne have til at puste den her. Og hvis der er noget alkohol i blodet, så nu tager jeg tilkald politiet, så du kan tage os ind. Og det viser så, at det er der ikke her. Jeg beklager fejlen her. Og du får selvfølgelig lov til at gå igen.
Og så kører lige lidt forsigtigt derinde, fordi du kan ikke køre med den kørsel. Vi kan ikke gøre noget ved den kørsel der direkte. Han får lov til at gå igen fra stedet. Ja. Altså jeg gør bare mit job jo. Ja, vi tager videre og ser hvad der ellers kommer til at ske. Okay, vi er nu tilbage nede ved stranden her. Okay, patruller lidt rundt her. Jeg tror ikke, der sker så meget hernede lige nu. Men det er altså vores job at bare chille lidt rundt hernede og se om der er alt er som det skal være, selvfølgelig. Selvfølgelig også holde øje med både og sådan noget derude, som kunne se mistænksom ud. Eller som kunne have interesse for os eller politiet. Eller blandt andet den her traktor, der holder der. Et lidt underligt sted, der holder en traktor, vil jeg sige. Meget underligt sted, der holder en traktor. Det vil jeg sige, det er altså lidt underligt. Det tjekker vi lige op på. Stationen kan få et nummerpladetjek på en traktor med nummerpladen 26JHP266 skifter. Ser vi lige med. Fælder en warrant for registreret owner. Okay, der er faktisk en warrant på ham. Hvem er der er? Det er en Cesar Retana. Goddag herre, det er kystvagten. Vi har lige et stop herovre på den traktor. Er det din traktor? Det siger du det ikke er. Hey, slap lige af her. Ja. Yes, jeg vil gerne lige bede om et ID for dig. Bare lige for at se på, det ikke er dig, der er den traktor derovre. James Barlow. Tusind tak for det. Ved du hvad, James Barlow, det var egentlig bare det. Jeg beklager forstyrrelsen. Jeg ved ikke, forstod han det? Det gjorde han. Yes, vi kan ikke gøre så meget på den traktor der. Den holder lidt dårligt, så den holder dårligt, og den er også en, der er sigtet. Den kan ikke holde der. Så derfor, det eneste, jeg egentlig skal gøre, det er egentlig at få en... vi skal have en tow truck ned og fjerne den. Den kan ikke holde der. Så det er sådan set det, vi kan gøre. Yes, og så er vi sådan set kommet forover herfra. Vi fortsætter lidt videre hen ad stranden. Jeg ved ikke, om den bliver registreret dertil. Det tror jeg, der kommer en tow truck herned i løbet af noget tid. Den kommer dernede faktisk allerede. Det var hurtigt. Så det er super. Vi kører videre. Tag lyset på normal. Og ser vi bare videre. Og der er sgu lige en ung, der er med der, der ikke har det så godt. Goddag. Det er dig. Hej. Hvad sker der? Hvad har du gang i, ma'am? Har du lige det? Du virker også til ikke at have det så godt. Jeg ved udmærket godt, hvad du gang i. Altså, det er tydeligt, at det er en prostitueret der. Altså, det går selvfølgelig ikke. Ma'am, du kan altså ikke stå her. Bare lige så du ved det. Så jeg er nødt til at bede om at gå. For stedet, ikke? Shit. Ja, sådan er det. Det kan vi ikke gøre noget ved. Yes. Altså, hun kan ikke stå hernede og gøre det der. Her har vi faktisk en af vores main stations her. Wow, hvad er det? Wow! Damn, det flyver højt. Nå, lufthavnen er lige dernede. Wow! Det ser sygt ud, når det her fly lander. Det ser helt forkert ud. Det ser slet ikke særlig godt ud. Har den styr på det der fly der, eller hvad? Det må du håbe. Nå, prøv at se her en gang her. Prøv at se herinde. Så har vi faktisk herinde, hvor vi kan teleport til vores aircraft cam. Jeg aner godt nok ikke lige hvorfor der ikke var nogen aircraft carrier. Men det var der ikke. Ja, vi er... Det var lidt GG det der. Det var faktisk rimelig GG, at der ikke var nogen aircraft carrier. Vi burde have haft sådan en aircraft sted. Så, vi prøver at teleport her, så. Jeg ved ikke hvorfor vi ikke har nogen af de der der står, at vi skulle have en station her. Måske har jeg ikke fået lagt dem ordentligt ind, eller måske skal man spawne dem ind. Jeg ved det faktisk ikke. Vi har i hvert fald vores main station her. Hvor vi så har væltet en bil på hovedet. Knap så godt. Jeg ved ikke lige, hvad der sker deroppe. Der sker et eller andet. Okay, jeg tænker lige, vi prøver at se her. Okay, vi har kun den her station lige nu, som virker åbenbart af en eller anden grund. Det er lidt gammel mod. Hold da op. Så er der i hvert fald gang i den deroppe. Det er da helt vildt. Prøv at se her. Herinde, der kan vi... vi kan faktisk reparere biler. Det er fedt. Lad os prøve at se her. Vi har nemlig os. Og der er skud deroppe også. Det er ikke godt. Okay, vi kan jo have faktisk den der kystvagtbåd, vi godt lige kunne prøve at tage ud. Og så se, om vi eventuelt kunne lave noget der. Så kan vi få en kyst. Det er sådan en lille speedbåd, vi har, som vi kan tage ud og patruljere med. Den skulle nok være rimelig hurtig. Der er fart over feltet på den her, det kan jeg love jer. Kan I mærke farten? Det er altså rimelig god fart, der er i den her. Så der er ikke nogen, der stikker af fra mig. Så det er en fed også en her. Sådan en fed lille speedbåd, vi har til at patruljere havneområderne og sådan noget. Hvilket selvfølgelig er ret vigtigt i forhold til de forskellige ting. Lad os prøve at køre rundt her. Tjek ud her. Vi tjekker her langs havnen her, eller langs stranden her. Om der er nogen, der... er ude i et område, vi ikke skal være. Der er nogen, der kører vandscooter. Det må man sådan set gerne, så det er sådan set fint nok. Vi kan heller ikke gøre så meget ved det, når de er de... Der er mange, der kører vandscooter i det område her. Det er okay. Man skal bare passe lidt på, men man ikke giver for meget gas ude. Så blev det bedre vejr. Det var heldigt, var. Det er dejligt vejr nu. Dejligt vejr at patrullere ude på vandet her.
tjekker bare helt langs kysten her. Indtil videre har vi ikke set nogen både andet mistænkt, som der kunne være der. Jeg kan huske en gang, vi var på patrulje i Elsbil i FR Plus, som betjent selvfølgelig. Og der var der en båd, vi var nødt til at tjekke ud, fordi den hold var lidt mistænksom. Der har vi faktisk en lille speedbåd der. Den kunne vi godt lige tjekke op på. Der var lige nogen, der ude og nyde det gode vejr. Sådan der, så får vi lige tjekke op på dem. To damer, der sidder ude på en lille, sådan en lille båd der. Jeg ved ikke, hvorfor de ikke bare sidder på stranden, fordi de ikke er særlig langt ude. Måske det bare fordi det chiller at sidde ude. Goddag, goddag, de damer, det er kystvagten. Det er bare lige rutine-check her. Yes, vi hopper lige ud her. Vi hopper lige en gang op til jer lige for at snakke. Hej hej, det er kystvagten. Ja, min egen båd, den sejler lidt væk, det skal ikke tage af. Yes, det er bare lige ganske rutine-check her. Hvad er I gang i her? Vi sidder bare soler her. Det ser også godt nok også rigtig hyggeligt ud. Jamen, for god ordens skyld bliver vi nødt til at lige tage et lille ID-check her på jer. Har du noget ID? Jeffrem. Ja, tak. Tak for det, ma'am. Hun har ikke det. Eleanor, yes. Det er helt fint. Tak, Eleanor. Og din veninde der. Kan jeg lige snakke? Ja, pas lige på. Unge dame, ikke? Det var ikke dit ID, jeg ville have. Jeg vil have din ven, sær. Jeffrem. Jeg kan jo bare ikke spørge efter hende og sige det nu. Nej, det er jo ikke meningen. Nej, jeg vil ikke. Prøv nu flytter du fra den båd. Ja, så hop ned i vandet. Jeg vil gerne være snart med hende og din veninde, ikke? Jeg ved ikke. Kan jeg få dit ID, tak? Hvor bliver din veninde af? Hvor bliver din veninde af? Hallo? Nå, hun lægger bare det der. Godt, det er godt, du hører efter, hvad jeg siger. Okay, der er ingenting på dem. Så vil jeg dem bare egentlig bare stå der. Hvad sker der? Ma'am? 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 Nej, hun drukner. Jeg kan ikke redde hende. Jeg er nødt til at gå op. Jeg drukner selv, du. GG. Jeg beklager dem, lady, men hun er død. Jeg ved ikke, om vi kan få nogle ambulancer ud og få hende op. Det er nok en rimelig god idé at få det gjort i hvert fald. Vi får ambulancer redder herude. Jeg ved ikke, om de kan gøre noget for hende. Men det er en meget uheldig situation. Der er nok rimelig langt herude. Vi har en redder herude, guys. Han er kommet ud. Men spørgsmålet er, om han kan gøre noget nu. Hvad? Ej, det edder med mig ikke godt der. Nu har vi to der. Ej, det går helt galt det her jo. Sådan der, vi har fat i ham her lægen først nu. Vi skal have lægen op her. Okay, vi er op over vandet nu. Okay, jeg har ham her. Vi skal den her vej her nu. Okay, jeg kom ind på land igen. Jeg mistede dem begge to. Det blev mørkt, så jeg tabte ham derude, og jeg kunne ikke gøre noget som helst. Jeg er nødt til at svømme ind på land alene. Vi har nu et call stykke herfra. Hvis vi prøver at kigge her en gang, så er det hernede omkring vores strandområde. Hvor simpelthen en kunde nægter at betale for restauranten dernede her om aftenen her. Og det går selvfølgelig ikke. Derfor kører vi selvfølgelig derned og lige assisterer der. Det er noget vi godt kan løse, når politiet ikke er til stede. Så vi kører derover stille og roligt. Og så ser vi, om vi ikke kan løse situationen på en fornuftig måde. Okay, vi nærmer os nu sted dernede. Okay, og vi får at vide inden fra vores hovedkontor, at måske er personen påvirket eller andet. Vi ser lige, om vi kan løse situationen her. Er det ham her, den ene her, eller hvad? Ja. Ja. Her, jeg har lige en sag heroppe. Ja, her, jeg tror ikke, du har det så godt, men rolig nu her. Der sker ikke noget med dig. Han er godt nok vildt op at køre. Her, jeg skal lige snakke. Hey, undskyld mig. Her, jeg advarer dig. Stop. Vi har brug for politiets hjælp. Han er start stab. Hold dig i ro her. Ned. Du bliver liggende med den kniv der. Vi får politiet hernede. Det er dem, der skal hjælpe her. Bliv liggende. Jeg bliver ved med at tage dig, når du rejser dig op på den ting. Rejser dig op igen. Jeg vil bruge den. Jeg vil bruge min taser endnu en gang, hvis du rejser dig op. Jeg har advaret dig. Der er ikke så meget at gøre. Hvad laver politiet det herovre? Jeg har sagt, at jeg vil bruge den. Jeg har ikke andet valg, end at bruge den taser. Jeg sender til politiet hjælpe mig her. Her, du holder i ro. Kan jeg få hjælp til en anholdelse her, eller hvad? Her, okay. Jeg tror, at politiet de har ikke lyst til at hjælpe mig lige nu. Læg dig nu ned. Ja, okay. Nu han siger op nu. Han stopper nu. Godt, så.
Det var da godt nok voldsomt, det der. Okay, det var alt, hvad jeg havde til at få det afsnit her. Tusind tak, hvis du var med. Hvis du synes, det var et fedt afsnit, så husk selvfølgelig at smække den her video et kæmpe stort like og skrive ned i kommentarfeltet. Ellers så husk selvfølgelig også at tryk på subscribe-knappen for at løbe op til at komme en video. Og tryk på klokken, hvis du er sikker på, at aldrig nogensinde kunne klippe en video. Og så lige nu, der er Guldtuben afstemningen jo faktisk i gang. Så jeg er der til slutningen af videoen her. Så hvis jeg har lyst til at gå ind og nominere mig som årets gamer, vil jeg blive rigtig glad for det. Tusind tak, hvis du var med på den her video her. Det var Fokus Games her. Hej hej.